Hej Morten. Hej Magnus. I dag, der skal vi snakke om endnu et lytterønske. Ja, er det jo faktisk. Det er det. Vil du præsentere det? Det er dig, der har fået lytterønsket ind. Jamen, det er om silicium. Ja. Og det er ikke bare hvad som helst om silicium. Det er Nej. om muligheden for, at der findes siliciumbaseret liv. Ja, okay. Så i modsætning til hvad? Vi er carbonbaseret. Det er i hvert fald det, man plejer at kalde det. Ja, kulstofbaseret liv. Yes. Ja. Og hvorfor er det lige, man tror, at silicium vil være et relevant bud? Jamen, altså, det er sådan det smarte ved carbon, og det er jo så også det, silicium har mulighed for, det er, at det kan lave 4 bindinger. Ja. Og det danner ligesom hypotesen for, at der også kunne findes siliciumbaseret liv. Fordi de så begge to vil kunne lave sådan nogle store kovalente stillaser, kan man kalde dem. Ja. Altså sådan nogle store molekyler. Ja. Fordi det er i hvert fald det, vi bruger i vores liv. Her skal man tænke på DNA, eller protein, eller kulhydrater, eller fedtstoffer. Det er alle sammen sådan ret store molekyler. Baseret på carbon. Ja. Og hydrogen var ret ofte, altså som fyldstoffet. Ja, der er jo i princippet mere hydrogen end carbon, Ja. men der er lidt mere masse i carbon. Ja, det er der. Og det er den, der gør det muligt, at den netop kan binde til 4 andre atomer. Så du kan udnytte 2 af de bindinger til sådan ligesom at bare sige carbon. Og så har du ligesom 2 joker, du kan smide en masse andre grupper på, som er det, der reelt set laver meget af det spændende, der gør, at liv kan alle de ting, som liv nu kan. Eller bare flere carbon. Ja. Det kan jo også virke. Det er fedt i hvert fald. Det er fedt for eksempel, ja. Altså lige for lytternes skyld, sådan, grunden til, at 4 det er et ret magisk tal i kemi, det var det, vi også snakkede under ædelgasafsnittet. Det her med oktetreglen, eller ædelgasreglen, som man også kalder det. Det er jo fordi, de gerne vil opnå 8 elektroner i yderste skal, eller i hvert fald bare have deres yderste skal fyldt, altså de energiniveauer, der er, hvor der er elektroner i. Så når vi siger, at den har 4 elektroner i yderste skal, altså carbon og silicium der, så er det jo fordi, at når den har 4 på den måde, så mangler den 4, eller den kan gå af med 4. Ja. Det er jo det, der er den fede ting, carbon og silicium kan. Det er, at de kan pingpong begge veje med det. Fordi vi kunne også have snakket om nitrogenbaseret liv. Det er der også nogen, der har snakket om fosforbaseret liv. Og svovl og borbaseret liv. Men de er ikke i det samme sweet spot, hvor de kan give og tabe 4. De er lidt mere, hvor de er i den ene eller den anden retning. Ja, så det er ikke for sjov, at man i sådan i hvert fald populærkultur tit går over til siliciumbaseret. Nej, for det er den, der nok er på nogle punkter nemmere at forestille sig. Ja. Og det kan man jo også se i det periodiske system. Ja. De er jo naboer. Carbon og silicium. Ja, eller overbo, underbo. Ja. De er i samme hovedgruppe, og det er jo egentlig, der er det vigtige i forhold til det her med de 4 bindinger. Ja, det er det. Og så lige en disclaimer til publikum derhjemme, lytterne derhjemme. Vi snakker ikke om silicium for sig selv i dag. Det er ren siliciumbaseret liv, vi snakker om. Så vi tager et andet afsnit med silicium og mange af de fede ting, silicium kan. Ja, så det bliver sådan lidt mere sådan hypotetisk. Kunne det her ske? Men det vi snakker om er jo rigtige kemiske egenskaber. Helt klart. Vi tager udgangspunkt i rigtig silicium, altså principper og egenskaber det har, og prøver at se, hvordan det kan passe ind. Ja, vi bruger jo silicium til en masse seje ting, som vi så ikke vil snakke om i dag. Nej. Haha. vi nævner nok noget af det seje, det kan. Jeg tænkte på, Magnus, hvad er liv? Ja. Det er jo lidt filosofisk. Ja, det er lidt filosofisk. Det blev jeg faktisk spurgt om på et kursus for nylig, og det var meget sjovt, hvor vi var en masse forskellige... Var det en life coach? Ja, det var ikke en life coach. Det var sådan et kursus for gymnasielærer, hvor vi havde en masse gymnasielærer fra forskellige fag samlet, og så skulle man til sådan et forskningsprojekt alle sammen svare på, hvad er liv? Og det kunne også være en tegning og alt muligt. Det var ret interessant. Og den kolde, kyniske kemiker her, han svarede så, at liv er elektroners dans, og hvor end der optræder elektroner, er der liv. Men det er jo ikke det, den biologiske sans af liv er. Det er en lidt mere reduceret, sådan, altså at man sætter ned på sådan et lidt, altså det er jo ikke et simplere plan, men du ved, så man får det reduceret ned til et andet niveau, som man siger. Ja. Ikke at det er dårligere, men jeg kan ikke huske, det er sådan en eller anden reduktionisme eller sådan noget.
Men det er jo et spændende spørgsmål, men det er jo et spørgsmål, der kommer mere og mere op i tiden, specielt hvor man også snakker med altså veganisme og så videre. Hvor sætter man egentlig grænsen for, hvad der er levende og hvad der er dødt? Planter er levende, vil jeg bare lige hilse at sige. Svampe er specielt. Ja. Ja, men altså, er ild levende? Igen, min definition ud fra elektroner, så ville det jo være det. Men hvis vi tager den mere gængse, så vil man jo nok sige, at det er det jo ikke. Selvom det foretager en form for respiration med ild. Ja, det er jo det. Ja. Men altså, nogle af de ting, man sådan ligesom har defineret som liv, for ligesom at lave en eller anden form for afgrænsning, som faktisk er blød, fordi det er enormt svært at sige, hvor er grænsen fra netop noget uorganisk, altså noget dødt, som ild, og så over i noget biologisk. Men altså det, man har prøvet at sige, det er, at det kan formere sig, det kan reagere på stimuli, og derfor også have en form for ligevægt inde i sig, så den ikke krasser af. Det har en metabolisme, altså det ligesom har stofskifte. Ja, det skal forbrænde et eller andet. Ja. Så kan det gro, og så kan det organisere sig på en eller anden måde. Og der kan man jo så sige, ild, det vil jeg da sige, det kan da formere sig. Ja, det kan det. Det er også en form for metabolisme. Ja, på en måde kan det jo reagere på stimuli, men det er nok der, hvor den ligesom fejler lidt. Så det er der. Men også, virus for eksempel. Ja. Er det liv? Ja. Fordi det formerer sig jo. Mm-hmm. Men det har jo ikke en metabolisme selv, det er jo der. Nej, det er den går galt for den egentlig. Så den er ligesom i grænsefeltet mellem, hvad der er. Ja, hvad der er levende og ikke er levende. Ja. Fordi bakterier er jo levende. Ud fra den definition der. Ja, helt sikkert. Og gærceller og andet er jo også levende. Ja, fordi de kan jo formere sig og kan reagere på, at her er noget lækkert mad over, så der går de hen imod og har en metabolisme, og de kan gro og er organiseret i netop en cellestruktur. Ja. Men det var egentlig bare lige for ligesom at sætte fast med, at så har vi ligesom et udgangspunkt for at vide, hvornår at silicium det går fra at være noget dødt til noget levende. I natrium-kalium-pumpe-afsnittet, så fik vi jo lidt en forsmag på, hvor komplekst liv faktisk er. Ja, for pokker. Og det vil jo også sige, at det var bare en enkelt lille del af, hvad liv var for os. Så i dag, det bliver ikke meget komplekst, fordi det er meget hypotetisk. Jeg kan lige så godt afsløre, at vi kan ikke overskue alle muligheder for siliciumbaseret liv i universet. Eller det ved jeg ikke, om du kan. Måske? Nej, det kan jeg. Men vi har jo også siddet og prøvet at læse nogle artikler om det. Rent faktisk videnskabelige artikler, der er baseret på, om det er en mulighed. Og man kan sige, at problemet er jo også lidt, at det er jo lidt vores kemiske fantasi, der skal på overarbejde for at prøve at finde forklaringer på nogle af tingene, og se, hvordan vil det fungere. Men allerede der, når vi tager vores støttehjul væk i form af carbon, så bliver vi lidt bange, fordi vi har ikke set alle den type. Og mange af tingene, som der er i universet, kan vi jo heller ikke nødvendigvis forudse. Helt ekstreme temperaturer, altså skift op i meget højt, meget lavt, sindssygt tryk eller mangel på samme. Og alle tingene blandet på én gang. Det er jo nogle kæmpe systemer, hvor der kan ske mærkelige kemiske besvindeligheder, der gør, at der måske godt kunne ske noget. Men det kommer vi jo nok dybere ind på, hvorfor. Mm-hmm. Så men i populærkultur skal vi... Ja, jeg skulle lige til at sige, om vi skulle snakke om det, fordi apropos ekstremofiler, som man hedder. Ekstremofiler, det er jo dem, der kan holde til sindssygt varme, skift eller tryk og alt muligt andet. Jeg sad og kiggede rundt efter det, fordi man har jo snakket om siliciumbaseret liv i forskellige popkulturting. Ja. Og jeg fandt en gammel sci-fi-historie, der hedder Dragon's Egg, altså dragens æg. Ja. Hvor det er en lille planetid, der bliver kylet af pommeren til fra en supernova. Altså den stjerne, hvor den går supernova og bliver så kylet afsted mod jorden egentlig. Så den er på størrelse med en planet, eller? Ja, lille planet. Ja. Planetid, det er sådan, stor og lille, men den her skulle være lille i historien. Ja. Og jeg tager kun udgangspunkt i det første, fordi jeg vil ikke spoile den hverken for mig selv eller for andre, fordi den laver kun setup og forklarer de her siliciumliv, og så kan man ligesom læse videre med det. Ja. Men den her race, der findes, de blev studeret af mennesker, og de lever kun 30 minutter. Nå. Men til gengæld svarer de 30 minutter så for... En dag for os, det er 0,2 sekunder for dem. Okay. 30 minutter er alligevel ret lang tid for dem så. Ja. Teknisk set. Ja. Og når man ikke ved bedre, så ja. Men det, der er unikt, at han har gjort, ham forfatteren i historien, det er, at han har givet den her planetid, de bor på, fordi den er blevet kastet afsted af
en supernova, så har den en tyngdekraft, der er 67 millioner gange større end vores. Okay, jeg ved ikke nok om tyngdekraft, men hvorfor bliver den større af, at den ikke har? Jeg ved ikke, hvorfor den er blevet større. Det er jo fordi, det er supernova og så videre. Jeg har ikke læst præcis videnskabelig forklaring, han har i hans sci-fi. Det er science fiction. Det er jo en sci-fi-novelle. Nej, det ved jeg godt. men det er jo en sci-fi-novelle. Og hele princippet der med, at så er vi jo også bare ude i ekstremer. Hvis det er 67 millioner gange vildere tyngdegrad, så der hiver mere jo. Ja, det er egentlig et godt trick af, hvem er forfatteren? Det kan jeg ikke huske nu. Det kan jeg lige sige i noten til det. Ja. Til afsnittet. Det er jo et snedtrik. Ja, fordi så har man jo allerede gjort det, at den virkelig ekstreme ting kunne gøre det muligt. Ja, det vil. Og det kan jeg ikke sige nu som kemiker, at nej, ved det tryk er det i hvert fald umuligt for mig at sige. Det er jo et helt sindssygt tyngdekraft. Ja. Altså alt vil jo blive trukket sammen så. Ja. Og i historien er den her planetide jo også lavet af mere af silicium. Og det er jo også det, man kan sige, der gør, at der vil være nødvendigt, for at det skulle kunne ske. Du skulle have en planet, hvor der er altså rigtig, rigtig meget silicium. At det skulle være fordelagtigt at bruge det. Som på jorden. Som på jorden. men samtidig så også have de betingelser, hvor de ville kunne holde sig sammen. Men det der snakker vi om senere. Ja. Men ja, så det er en spændende historie, hvor man ser det fra en blanding af menneskets perspektiv og de her væsener, der snakker ud fra en, der hedder Chela, som prøver at opnå kommunikation. Så det er sådan en first contact historie samtidig. Ja. Med det her siliciumbaserede liv, der dør efter 30 minutter i menneskets øjne. Ja, okay. En bog på 300 sider, den skal jeg selv lige have bestilt og få læst færdig, for den lyder faktisk ret spændende. Ja da, helt sikkert. Og så bare for at nævne 2 sådan små eksempler på siliciumbaseret liv, vi har stiftet bekendtskab med. Den ene har vi sammen stiftet bekendtskab med, det er fra Stellaris. Ja. De introducerede jo sådan et krystalliv, der også er noget siliciumbaseret, som så lever på noget asteroid, der klasker ned forskellige steder. Ja. Og der vil det jo sådan, kan man sige, en asteroide, der er baseret på silicium, så vil det jo give mening, hvis du skal have liv, så er der den bygklods. Du kan ikke bare lige tage carbon ud af ingenting så. Nej. Så. Men de spiser jo så også, kan man sige, silicium. Men det går også ret meget igen det her med, at de skal ligne sten i populærkultur. Hvorfor skal de det? Jamen det er jo fordi, altså en af årsagerne, nu kommer vi så lidt hen i den rigtige videnskab, det er jo fordi, at carbon, der er sammen med ilt, det giver jo altså carbonmonoxid, eller det giver carbondioxid, altså CO2. Ja. Som er sådan, vi alle sammen kender som sådan en frygtelig synder lige for tiden. Men silicium, der reagerer med ilt, det bliver til silika, altså til siliciumoxid, altså SiO2. Ja. Og det er et fast stof. Ja, fordi det, som vi kan se på stranden. Det danner sådan et netværk. Ja, det danner et krystalnetværk, og så mellem Si og O. Og, ja, og det er et meget stabilt netværk. Ja, så det er sand og kvarts og mange andre. Og de repræsenterer dem tit som de der kvartskrystaller. Ja. Og det er også med i. Nu spurgte jeg dig her tidligere om du har set Star Trek. I Star Trek The Next Generation, der er der et afsnit, hvor de snakker med sådan en krystal, de har fundet, og som de prøver at udvinde sådan energi. Og den laver sådan en højfrekvens lyd og får hele planeten til at ryste, hver gang de sådan prikker til den. Og det er så fordi, at den er levende som silicium, og det er jo sådan en kvartskrystal, ligner den. Ja. Og de prøver at lave sådan noget laser af noget til at få den til at skabe energi i stedet for. Det kan den ikke lide. Nej, og så finder de ud af, at den er live, og så kan man jo ikke røre ved den, så first contact rules. Ja. Men jeg har åbenbart været god til at undgå siliciumbaseret liv i science fiction. Jeg ser ellers, meget. Men ellers så Protheans i Mass Effect, er de ikke også? Mener du i StarCraft? Nej, det kan godt være, at jeg udtaler det forkert. Protheans. Ja, undskyld, det var fordi, jeg tænkte på Protoss fra StarCraft. Ja. Nej, Protheans, det kan jeg ikke huske, om de er. Jeg har ellers lige gennemspillet Mass Effect. Der er nogle Zergs i StarCraft. Der er der nogle af. Altså, det er jo en kæmpe pulje af biomasse. Ja. Der skulle der være noget i den pulje, der. Ja, det skulle jo ikke være. Det er jo bare sådan en gang goo, de er lavet alle sammen. Yep, det er smart.
Og så Xenomorph i Aliens? Ja, i Aliens. Kunne vist også være det, men der er heller ikke nogen sådan større forklaring. Nej, men det vil på en måde også... Altså, den har jo også det her... Jeg kan godt se det, når du siger det. Fordi den er jo det her sorte, hårde skal. Det kunne godt være, at det er sådan siliciumbaseret, og så er den meget fedtet. Som er også en ting, man bruger silicium til, det at lave smøremidler og sådan glidemidler. Ja, jeg har bare tænkt på en silikone-bageform. Altså, den er jo ikke, det er jo ikke, altså, det føles jo ikke som sand eller sten. Men der er jo også lige lavet lidt ekstra ved det. Som vi jo ikke kommer ind på i dag. Nej, det gør vi ikke. Der vil være rigeligt andet at holde styr på. Ja, så det er noget, der er pirret folks fantasi. Ja, og det er jo også en spændende ting, fordi mange, nu bliver lige sådan sci-fi tangent her med kemi, tit når man stifter bekendtskab med sci-fi ting i computerspil eller film og andet og bøger, så bliver det tit den meget dovne udgave, hvor det er bare sådan, de ligner mennesker, men med en anden frisyre. Ja. Sådan Star Wars er rigtig store synder på det på nogle punkter. Når de skulle finde på nogle nye aliens, hvor det bare sådan præcis samme højde som almindelige mennesker, og så har de lige et lidt andet ansigt. Ja, det er billigt i kostymeafdelingen. Ja, det er det virkelig. Ja, det bliver lidt kedeligt i længden. Hvor man kan sige, og så er der så nogle computerspil, som for eksempel The Mass Effect med Protheans, der er siliciumbaseret, men de har også en masse andre, altså nogle ekstremofile udgaver. De har en, der lever på sådan en højtyngdekraftplanet, der sådan er helt foroverbøjet, men virkelig stærk. Ja. Fordi den lever på sådan en sindssyg tyngdekraftplanet. Så når den kommer ud i almindelig atmosfære, så er den jo psykopat stærk kontra. Ja. Det må den være. Ja. Har du mere til popkulturdelen omkring siliciumlivet? Ej, men jeg tror, vi kommer ind, altså vi vender tilbage til det, ligesom at relatere det til det løbende. Ja, det tror jeg også. Så skal vi dykke ned i kemien om silicium. Altså, der er en ting, jeg vil starte med at sige, som er, at sådan det gennemgående tema er en fordel, jeg har fundet. Fordi jeg sad virkelig og kiggede sådan efter, hvad fanden er fordelene og ulemperne. Og jeg kunne finde mange ulemper ved siliciumbaseret liv. Men der var en fordel, der pirrede min interesse ret meget. Og det er den her resistens til varme, der vil være ved fordelen ved livet. Ja. Hvis ens liv var siliciumbaseret, så ville man kunne holde til ekstreme temperaturer og tryk. Ja. I modsætning til vores meatsack, som vi er. Ja, og det er jo bare fordi, vi er jo udviklet til det her, så der har ikke været grund til at kunne klare ekstreme temperaturer og tryk, men det er jo netop det, der kunne udnyttes på andre planeter. Og så er der jo så alle ulemperne, der skal være der. Og nu er det jo også den her interaktion med vand, der ikke fungerer sådan super godt med silicium og siliciumoxidstoffer. De er ikke så glade for at blande sig med vand nødvendigvis. Og de er ikke sådan opløselige i vand. Så du ville skulle bruge et andet, bare for altså, den forskel, der vil være fra os og dem, hvis der var en alienrace, der er baseret på silicium, det er, de ville ikke være vandbaserede. Nej, det vil de have svært ved. Ja. Og jeg sad og læste alternativer til det. Og den ene, der var ved at dø af grin, det alternativ, der er nogle videnskabsfolk, der har foreslået, at man kunne gøre. Der var nogen, der forskede i de her alternative former for biologi, var, at så skulle man gøre det i flydende kvælstof eller i flydende ammoniak. Ja, og det er jo her, hvor vi kommer ned i temperaturer, hvor der ikke rigtig sker noget. Ja, kemisk set, så sker der ikke så meget der. Men flydende ammoniak, den er jo... skal du ikke så langt ned igen. Flydende kvælstof skal du langt ned. Flydende ammoniak, det er ikke så... Det kan godt gå. Nej, men det har jo så den ulempe, at med det samme, der kommer en enkelt solstråle på, så bliver det til dinitrogen. Ja. Så det er jo igen, det er jo det, vi kan ikke forestille os det i systemer. At det kan sagtens være, at der er en planet, hvor der er så meget skygge, at... Ja, men man kan sige, det ændrer jo også hele vores system er jo et surt system. Altså pH-neutral til sur. Siger du, vi er sure? Ja, vi er sure. Mega sure. Og hvis du har... Jeg er faktisk lidt basiske. Lidt. Men, og så bliver vi sure. Men, vi er mest sure. Men ikke ammoniak basisk. Ej, tak. Hvis dit blodkredsløb var flydende ammoniak, så...
så skulle man have en anden form for biologi. Og selv der kunne silicium vel ikke være med, fordi det ikke er baseresistent, de bindinger. Så det vil være lidt... De er mere syreresistente. Ja. Så det bliver jo lidt en spændende anden verden, man skal ud i der. Og for at runde den af, så klarer vi lige den af, og så tager vi og snakker noget mere præcis kemi med det. Så vores krop, nu snakker vi om det her med CO2 før. Ja. Det er jo også det, vi udånder, når vi har respiration kørende. Så ilt ind og CO2 ud. Og det vil jo så i stedet for, vil nok være, at man skulle udskille siliciumdioxid på en eller anden måde. Ja, sekrerer det fra en eller anden kirtel, fordi det er jo et fast stof, der vil komme der. Ja, altså CO2 er jo gas, og siliciumoxid er... Det er et fast stof. Det er sand. Ja, det er sand. Så hvis at man havde baseret det på, at ens biologiske brændstof, altså ligesom vi har vores byggesten er carbon, med vores brændstof er jo også carbon. Ja. Det er jo ikke en selvfølge. Nej. Men hvis de havde baseret det på det, så hvis I skulle have en eller anden form for organ, der kunne skide flere kilo siliciumoxid ud om dagen. Det er ikke urealistisk. Det er ikke urealistisk. Men det er sæt med noget nemmere at komme af med ens affaldsprodukt ved bare at gas det ud. Ja. Den ene eller den anden vej. Det skal nok diffundere væk af sig selv. Ja, det skal det nok klare helt fint. Ja. Men det er en herlig tanke med sådan en sand, der bare skal... Der drysser ud af inden hele tiden. Ja. Det er noget frygteligt rod at gå rent. Skal hele tiden gå med en kost og fjerne det der sand fra stuen. Ja. Sidde sådan en lille sandbunke ved computeren, når man har siddet der for lang tid arbejdet. Ja. Og det er fantastisk. Men det der er med CO2'en også, det er jo også, det bliver til... Vi har jo kulsyre i kroppen. Nu snakker vi om det med syre og så videre før. Det er jo kulsyre, altså H2CO3. Ja. Der regulerer pH i kroppen så langt hen ad vejen. Ja. Så det er jo det, vi bruger. Og lige nu, i vores kemi, der er det, der hedder silansyre, eller silylic acid på engelsk. Det er på et hypotetisk plan, fordi når man prøver at lave det, så laver det i stedet for bare sådan nogle polymerer. Nå. Det er ikke et stabilt syre, du kan opbevare og have stående. Det vil hellere kondensere, eller? Ja, det vil hellere bare sætte sig sammen i lange kæder. Ja. Fordi det er mere stabilt for den. Og det er ikke en særlig optimal syre at have i kroppen. Så der vil man også skulle have et eller andet alternativt. Men det er fordi alle vores biologiske processer, de forstyrrer pH'en. Ja. Og så er det, du gerne vil have en eller anden form for mekanisme, der går ind og regulerer det. Det fungerer som sådan et buffersystem, der de sørger for, at vi hele tiden... Lidt ligesom en atomkalium. Hvad sagde du, et buffersystem? Ja, buffer. En fight mellem biokemikere og kemikere. Ja, det skal vi ikke ud i nu. Det kan vi tage i dit afsnit. Men ja, man har det her, der ligger som sådan en regulator, hvis man tænker ligesom med natrium-kaliumpumpen, at man bare har, at den kan give en proton, eller den kan tage en proton, altså en H+. Ja. At den kan bytte den over den ene eller den anden vej. Ja, det er jo mega smart at udnytte ens affaldsprodukt til det. Er genialt. Det er jo så også det, der kan gøre ondt, hvis man sådan holder vejret for langt, så får du også bare sådan en ophobning af syre. Mums. Ja, som så skal ud lige så stille igen bagefter. Ja. Men ja, det er jo sådan noget af det. Men det er jo så også et af problemerne, der vil være, at nemlig den her silansyre skal man så have et alternativ til. Og så kan man sige, hvis vi ikke har vand til stede, fordi det fungerer ikke som transportmiddel i årene, så vil det jo nok være noget flydende ammoniak eller et eller andet, der skulle være kilden til transporten. Og det bliver bare noget... Allerede der, så er vi ude i noget mystisk noget, men man kan sige, når vi sidder og snakker om det nu, så forestiller vi os også et tobenet væsen, lidt ligesom os selv. Ja, vi er jo ikke meget bedre end de science fiction forfatterne. Det er vi jo ikke, og i virkeligheden, så skulle man jo nok nærmere forestille sig en eller anden klump sten, der var levende. Ja, både og, fordi det der, vi ikke skal snakke om, de andre silicium-ting, vi har på planeten, altså, det er jo ikke, de ligner jo ikke sten alle sammen. Nej, det gør det ikke. Så det kunne godt være, at det var andet end sten. Men, sagtens. Men ja, mange af de andre opløsningsmidler, de vil jo så ikke virke, fordi de vil opløse den her silicium-organisme. Så det er sådan, du løser et problem, og så skaber du et nyt, der gør det umuligt. Ja. Og det er jo netop, altså det er måske det, vi skal lige ind på, at liv er en balance imellem reaktivitet og stabilitet. Yes. Du skal være stabil nok, til du ikke bare
imploderer, eller et eller andet falder sammen som en klat på jorden, opløser dig selv, eller alle mulige andre ting. Eller drysser stand over det hele. Ja, så er man godt stabil. Ja. Og så skal du også være reaktiv nok til, at du ligesom kan få gang i en metabolisme. Ja, du kan fortsætte livet, hvis man kan sige det på den måde. Ja, udføre nogle kemiske reaktioner, der gør det muligt at lave alle de spændende ting, som liv nu gør. Ja. Og heller ikke så reaktiv, at du eksploderer. Nej. Så det er en balancegang. Ja, man kan sige, når mennesker bliver for reaktive, så får vi, altså det er jo, altså kræftceller for eksempel, det reagerer for hurtigt. Det er jo for, den der hurtige repetition, hvad hedder det nu? Ja, celledeling. Ja, celledeling. Altså det er nogle systemer, der er sat ud at spille, så at den går lidt for meget amok. Ja. Så det er jo også det der, man kan snakke om, hvis vi er for reaktiv, så vil du få altså sådan nogle tilstand for væsenet, og det kan vi jo heller ikke have. Nej, netop. Det er jo... Og det kan jo også være derfor, ham sci-fi-forfatteren har været smart og sagt, om de lever en halv time. Ja. Ja. Han har taget en note fra fysikerne der. Ja, men det tæller helt vildt meget, for den var til stede i et par sekunder. Ja, det er rigtigt. Så er det jo bare det her med, at silicium åbenbart er for reaktivt. I nogle tilfælde. Ja, og det er jo den sjove, ikke også? I nogle tilfælde er det for reaktivt. Og i andre tilfælde er det for stabilt. Ja. Skal vi prøve at dykke lidt mere ned i det specifikke omkring dem? Kig på nogle hårde tal. Nu bliver det nørdet. Vi tager nørdehatten på. Det gør det. Der er noget, der hedder bindingsenergier. Er det, der hedder på dansk? Det hedder bindingsenergier på dansk. Ja. Eller bindingsstyrke. Og så bindingslængder. Ja, så det er jo egentlig, hvor meget energi det kræver at bryde en binding. Og det siger jo så noget om, hvor stærk den er. Ja. Så, altså hvis det er et lille tal, så er det nemmere at bryde, og hvis det er et stort tal, så er det svært at bryde. Ja, og de her tal, de er sådan lidt forskellige fra hvilken kilde man kigger i. Ja. Men de er sådan lidt det samme og det er jo fordi, det kommer an på, kan man sige, det større sammenhængende stof, det har siddet på, når du har lavet beregningen. Og det her det er jo så bare sådan random gennemsnitstal. Ja, det er en gennemsnitstal. Så hvis vi nu tager helt klassisk carbon, cirka længde på 154 pikometer. Det er småt. Det er småt. Og så en styrke på 334 kilojoule per mol. Ja. Ja. Det siger ikke noget som helst. Det siger ikke noget overhovedet, så vi bruger dem som et relativt tal, så man kan sammenligne med det. Fordi en carbon-carbon-binding er sådan rimelig stabil og stærk. Ja. Du bryder den ikke bare uden videre, men den kan brydes. Yes. Og det er næsten den vigtigste del at fornævne det med, at den kan brydes. Og hvis du sætter ild til, kan man sige, de helt simple sådan propan og andet, som vi kender fra vores lighter og andet, jamen, så får du bare CO2 eller CO. Og det er jo netop de her sådan kløvning af en CC-binding, og så dannelse af CO2. Ja, så får du frigivet energien. Så får du frigivet energien, ja. Og det er lighteren, der bringer den her energi til at bryde bindingen. Ja. Altså gnisten der, det som er gassen. Silicium-binding til gengæld, den er 234 pikometer, så lidt længere, faktisk en del længere. Ja, og det er jo igen, fordi det er et større, altså den er... Ja, det er jo et større, altså man skal huske, når man går ned i de her hovedgrupper, så er det faktisk ikke bare, altså det er jo en kæmpe forøgelse i størrelse, du får. En virkelig meget forøgelse, du får. Så de sidder jo længere fra hinanden lige pludselig. Ja. Og bindingslængden bliver så også længere. Og styrken er så kun den er 196 kilojoule per mol. Og silicium kan jo stadig godt sidde sammen. Men den vil rigtig gerne blive brudt og lave noget andet. Ja, fordi den er det svagere. Så hvis der kommer en bedre partner forbi. Som kunne være ilt. Ja. Fordi hvis vi kigger på carbon og oxygen, så har den en bindingslængde på 145 pikometer. Og så lige sådan 154 pikometer, det var carbon. Så det er 9 pikometers forskel. Ja, det er samme nabolag. Ja, det er tæt. Altså det er regnstokfejl. Og bindingsstyrken er så 355 kilojoule per mol, hvor den fra carbon var 334 kilojoule per mol. Altså, det er jo ingen forskel. Det er det samme. Ja, praktisk talt. Ja. Og det er jo sejt. Og det er jo også derfor, at den kan lave den her, du kan bryde den med, hvis du sætter ild til dig, så får du lavet en ny carbon-oxygenbinding, og det er jo... Ja, det er jo fordi, den er lige lidt stærkere. Ja,
Ja. Så det er fint. Det er jo fordelagtigt at lave, det kan man tegne energidiagrammer, det er super dejligt for den at gøre. Det vil den gerne. Og hvis man så kigger på, altså det er jo en lille gevinst, det er jo sådan 21 kJ per mol, det er jo marginaler, et par øre du får der. Ja. Hvis man så kigger på siliciumoxygen, så har den en bindingslængde på 159 pikometer. Så lige pludselig, så er den tæt på carbon-carbon i bindingslængde. Og altså siliciumoxygen, det var 159, og silicium, det var 234. Så det er altså en mærkbar ændring i længden af binding. Ja, kan du fortælle lidt om længden af binding, hvad det har af betydning? Det er jo, hvor, kan man sige, binding, og i det her tilfælde, hvor det er sådan nogle kovalente bindinger, så er det der, hvor elektronerne skal, kan man sige, bevæge sig henover, for at komme hen til den anden del, der er med i de her bindinger. Så jo længere den er, jo længere skal en elektron, selvom den rejser hurtigt, så skal den stadig helt derud og tilbage igen. Ja, så det giver mulighed for... Det giver meget stor mulighed for at blive kløvet. Ja. Styrken til gengæld i en silicium-oxygenbinding er 460 kJ per mol. Så det er jo dobbelt op. Det er dobbelt op, så den vil ikke splitte sig. Så her har vi silicium, det er for reaktivt. Ja. Silicium og oxygen, det er for stabilt. Det er for stabilt. Og det er problemet, fordi og det er jo der, hvor carbon bare rammer den der sådan, det der helt lige perfekte sweet spot, hvor at det er marginalt bedre for den at bytte carbon ud med oxygen, så der skal noget energi til, for at det sker. Så den kan, men den gør det ikke nødvendigvis. Det er sådan, det er det rare. Det ligger her, hvor du kan godt være stabil så. Ja. Men silicium, den skal bare kigge på oxygen. Og så er det bare så meget mere fordelagtigt at gøre det. Og det er jo det, vi ser på jorden. Ja. Du finder ikke silicium i andet end, stort set andet, end sammen med oxygen. Nej. Kvartskrystaller over det hele. Ja. Og det er jo ret vildt. Ja, det er jo det. Altså, man kan jo læse det i tallene der, at det er derfor, at vi er carbon-baseret. Ja. Fordi vi rammer sweet spot. Mm. Ja, og det har jo også svært ved at lave dobbeltbindinger silicium. Og det er jo bare også virkelig vigtigt i den her variation i livet, ja. Og det ved vi jo fra forskellige, altså kan man sige, organiske molekyler, de her dobbeltbindinger er jo rent faktisk relevante for forskellige biokemiske reaktioner, og også... Det er jo det, der gør, at man kan interagere med lys. Ja, det er det, der giver os hele farven i livet. Ja. Så silicium-baseret liv vil være rimelig monotont på det punkt. Gråt og kedeligt. Sandagtigt. Ja. Det er lidt steneren, kan man sige. Men de kan jo stadig godt lave farver, nogle af de her kvartskrystaller. Ja, det kan de jo. Er det urenheder? Ja, det er det jo nok. Ja, okay. Ja, og så igen, altså udover styrkerne på det, så har vi jo også bare, at de her forskellige bindinger til de atomer, som liv plejer at bruge, ud over carbon og hydrogen, altså oxygen, nitrogen, fosfor og svovl. Ja. De har bare en tendens til at enten at hydrolysere, eller som du også sagde, at danne polymer på en træls måde. Ja, på en træls måde er vigtigt at nævne, fordi de gør det på en... Netop fordi de bare reagerer med oxygen. Ja, så det bliver en blindgyde. Så det bliver bare sådan, du kan ikke kontrollere det. Nej. De fleste gange med carbonkæderne, der kan vi godt styre polymeren, hvor vi vil have den hen af. Ja. For den kan ikke bare gå ind spontant et eller andet sted på en carbonkæde. Det skal være, hvor der er en funktionel gruppe, den kan sætte sig på, for eksempel. Eller der skal sidde en oxygen, eller et eller andet. Og så er det kun en del af carbonkæden, der sætter sig der. Ja. Hvor silicium, det bliver bare sådan, og så ingen kontrol. Nej, og jeg prøvede også at kigge efter sådan molekyler med silicium, altså sådan, der var lidt større og sådan noget. Det findes ikke rigtigt, gør det? Altså sådan... Der er nogle organosilikater, som man kalder dem. Jamen, der er carbon med. Ja, det er det nemlig. Og det tager, så går fidusen ligesom af siliciumbaseret liv, hvis at du bliver nødt til at kaste noget carbon ind. Ja, så er det sådan lidt, jo, men det er totalt siliciumbaseret, altså der er 2%. Men det er jo noget, man har kigget på inden for biovidenskab, at man kan lave nogle små organosilikat organismer, altså bakterier og andet, man måske kan fremavle, der så kan være bedre til at lave i ekstreme tilstande. Ja, det må det jo være. Ja. Fordi vi har jo fundet ud af, at i almindelige, altså i de tilstande, vi kender, så er det lort. Men det er jo sådan noget, man kigger på. Vi fandt jo også sammen en enkelt dobbeltbinding, man godt kan lave med silicium, kræver så fosfor. Ja, det er jo måske også meget fint. Altså, ja. Det er jo i hvert fald en af dem. Som... Men hele feltet med organosilikater, det er
sådan up and coming og spændende, både i biokemi og i almindelig kemi. Ja. Fordi det er jo sådan, det bliver jo sådan lidt en brobygning mellem det organiske og det uorganiske. Jeg har en tendens til, at altså, silicium, det ligger sådan hen hos det uorganiske og raller rundt. Altså det hænger jo ikke hen hos, fordi man i grove toner definerer organisk kemi som carbon. Ja. Så er det sådan lidt, nej. Men så alligevel tager man så også fosfor og nitrogen, og ja, man tager det så meget med, der vil. Ja, det er jo som så meget andet. Det er jo nogle kasser, man prøver at putte det ned i, og så er der alligevel nogle grænseflader. Men silicium har sådan et eget lille sjovliv. Ja, tydeligvis. Altså, det er jo... Altså, man vil gerne have det til at minde om carbon, men det er jo overhovedet ikke. Altså, de er jo ikke tvillinger. Altså, nej. De er tydeligvis heller ikke brødre. Nej. Altså, de er snarere kusiner eller altså, da jeg sad og kiggede på det her, så synes jeg, der var større chance for, at nitrogenbaseret liv ville være en mulighed. Men nu var spørgsmålet fra lytteren specifikt på siliciumbaseret liv, og der er faktisk heller ikke meget. Jeg ikke rigtig kunne finde sådan en sci-fi historie omkring nitrogenbaseret liv. Der er en. Er der det? Det er en fantastisk, altså det er virkelig en fantastisk værk, meget kunstnerisk. Jeg føler, du gør grin med mig nu. Nej, det er den der film, der hedder Evolution. Nå ja. Mega god. Det var... Gud. Så hvis man lige har lyst til at se en gammel kultfilm. Hvis man fjerner sin kemihat, før man ser den, selvfølgelig. Nej, den er fantastisk. Jamen, jeg har ikke set den i lang tid. Det kunne være, at man skulle se at få set den igen, så... Ja. Det kan godt være, at man både skal fjerne kemihatten og biologihatten, men den kan noget. Det kan den. Men netop det der med nitrogenbaseret liv, fordi nu har vi haft snakket om klikkemi som det første afsnit, det snakker jeg om, og det er jo nemlig nitrogen bundet til nitrogen, bundet til nitrogen. Ja, så den kan også det til carbon. Men den kan nemlig det trick, den kan selv binde til sig selv, og den kan også lave ringe og dobbeltbinding og alt sådan noget fancy noget, kan den sagtens. Men den har vel netop også måske det problem med, at den godt kan lide sig selv. Lidt for godt. Ja, fordi den bliver jo til N2. Ja. Og er måske lidt for reaktiv ret ofte. Ja, det er også en sjov blanding. Ja. Så den er både, den er lidt stabil, men den er også meget reaktiv. Og det er ligesom silicium. Ligesom silicium. Men det er jo det, vi udnytter i kemi generelt med nitrogenstofferne, det er, at de er meget reaktive. Ja. Vi snakker jo også om det med hydrazin, som også er nitrogen bundet til nitrogen, som også bare er mega reaktiv. Men det er jo fordi, den kan blive til N2. Ja. Det er jo et rigtig godt slutprodukt at have. Ja, det er dejligt. Ja. Det damper bare af. Men hvis man nu kunne have en kold planet, så ville man måske godt på at have nitrogenbaseret liv, hvor det ikke ville være så fordelagtigt for den at blive til N2. Ja. Hvis man nu kunne komme ned på flydende kvælstoftemperaturer eller så lignende. Ja. Så det flydende kvælstof er vandet på planeten-agtigt. Og at den selv er opbygget af kvælstof. Ja. De kan så ikke forlade den planet. Men... Ej, det... og det er jo og virkelig den der del der med, så kan de ikke forlade deres egen planet. Det synes jeg er en vigtig pointe for mange af dem, fordi jo, vi mennesker er måske ikke ekstremofiler, men vi er jo vores egen form for ekstremofiler. Vi skaber i hvert fald nogle miljøer omkring os, hvor vi kan så klare det. Ja. Ved at bruge forskellige andre dele af kemien og fysikken. Ja, så fik vi også lige lidt så har vi også lige men det er jo også en del af det der med, vi snakkede om forskellige potentielle former for liv. Og hvis vi lige tager den sidste, der sådan er, som jeg har set noget med, det er borbaseret, vil også være en mulighed. Fordi bor kan godt lave de her, altså BOR-bor, kan godt lave de her bor-bor-bindinger, men er for stabile, vist. Ja, okay. Ja, det er egentlig ikke rigtig noget, jeg ved så meget om. Nej, men boring chemistry, som det hedder på engelsk. Boring chemistry. Ja, og så lyder det lidt, men det har man kigget i, også med organisk kemi og så videre, og det er vist bare, det bliver brugt til nogle ting, men det bliver hurtigt boring. Der er ikke nogen, der har lavet sådan et større felt af det. Nej, men det kan jo være det. Altså, vitterligt, det kan jo godt være, det kommer. Yeah. Altså, det er det der med, at man nogle gange bliver overrasket over, at vi altså i stadigvæk i den spæde ungdom af videnskaben. Ja, og så meget har vi jo heller ikke set af universet endnu, så vi har set nogle af de her sådan helt ekstreme planeter.
Ja, vi har i hvert fald ikke set dem tæt på. Nej, det er jo det næste. Vi har jo ikke studeret det tæt nok på. Ikke engang dem i vores solsystem. Nej, ikke engang vores egen. Altså måne har vi jo studeret nok endnu. Den er også langt væk. Den er også langt væk. Men tæt på i forhold til de andre. Ja. Så vil vi også snakke lidt om rummet. Nu har vi bare snakket om raketter. Der er Silicium-baserede raketter. Der er sikkert nogle hvad hedder det, silikonerringe. Ja, der er noget glaskeramisk forskellige ting og sager. Ja, hvad med, der er jo også en elektronegativitetforskel imellem dem. Hvordan påvirker det egentlig siliciumbaseret liv? Ja, det er jo det der med vi har de her forskelle i elektronegativitet, der giver forskellige typer bindinger. Jo mindre forskel er, så bliver det en kovalent binding. Og det er også, hvor den strækker grænsen sammen med oxygen til at være en kovalent binding. Ja, den er lige på grænsen, så det bliver nogle meget polære bindinger. Ja, så det er tæt på at være en ionisk binding, i stedet for at den har silicium-oxygen. Ja. Hvor carbon den har en elektronegativitet på 2,5, og vi skal huske, skalaen går fra, nu laver godstegn 0 og op til 4, hvor vi har fluor, der klokker skalaen ud. Og silicium, den er på 1,8. Ja, så der er faktisk en væsentlig forskel mellem ja, de to. Det er der. Så tilbage til, at så tæt på hinanden er de heller ikke. Nej, og det gør også, at den vil kunne lave nogle teoretiske kovalente bindinger med nogle stoffer, carbon ikke kan. Ja, det kan den. Ja. Og det er jo nok, fordi man nærmere skulle tænke den retning. Ja, det kunne godt være. Altså, at man skulle til at droppe og tænke på de traditionelle... Ja, man skulle nok nærmere falde ned til metallerne og kigge lidt... Ja, så er det her, hvor hjerner de fuldstændig eksploderer, for det kan vi slet ikke forholde os. Ja, eller hen over... Men problemet er jo også det der, så skal de jo hen forbi. Jamen, halogenerne kan det heller ikke fungere med. Fordi de bliver for elektronegative. Ja, så er det jo bare, at mange af de andre har bare gode kammerater. Ja, de hellere vil være sammen med. Ja, de regulært laver makker med. Ja, så igen, teoretisk set, så kunne det godt være, at den lavede nogle for os eksotiske ting. Men der er også grunden til, at den ikke gør det. Ja. Og en af de grunde er jo bare det, vi kommer tilbage til, at der er bare rocker meget oxygen i universet. Ja. Altså, så... Jo, men det kunne jo nok godt fungere på en planet, der var intet ilt havde. Ja, skal vi dykke ned i det? Ja, lad os dykke ned i det. Ingen ilt er måske lidt svært. Ilt bundet til andre ting, ja. Fordi der er bare vildt meget ilt i universet. Så... Ja, det er sjovt, fordi det fungerer bare så godt til at give og tage elektroner. Ja, så men altså det... Ingen ilt, så er der heller ingen redox jo. Altså, eller det er der, men ja. Ilt, det fungerer bare så godt i redox. Det gør det. Så det må være en planet uden vand og ilt. Ja. Altså ilt som i gasform. Ja. Det sjove ved silicium, som du også sagde med at det kunne klare ekstrem varme, så kan det også klare svovlsyre. Det er i hvert fald noget, vi ikke kan. Det kan vi ikke, nej. Og det er jo... Altså det giver jo sådan en helt anden mulighed. Så kan man jo have blodår med svovlsyre i stedet for vand. Ja, præcis. Fy for det. Så har du også dit buffersystem i helt ekstrem grad. Det er første gang i verdenshistorien, at svovlsyre er kaldt et buffersystem. Problemet er bare, at det er ikke stabilt i svovlsyre. Nej. Det er en løgn. Det er lidt ligesom vores glasudstyr. Det er jo også stabilt i svovlsyre, det vi har i laboratoriet. Ja. Og det er det, fordi der er et lag af siliciumoxid. Ja. Så det reagerer hurtigt med svovlsyre. Ja. Og så bliver lavet om til siliciumoxid. Så du siger, man får overforkalkninger. Der vil jo være altså hvis det skulle fungere, så skulle den jo på en eller anden måde få en overflade af siliciumoxid. Glasblodår. Ja, du løber jo ind i problemet, at hvis du gør det, så er du for stabil. Du kan ikke reagere med dine omgivelser. Det er jo en af de vigtige ting for liv, at de kan formere sig. Ja. Det bliver meget svært at få to glasudstyr. Now kiss. Jeg har set det, og der bruger man også silikonefedt til at facilitere det. Fantastisk, ja, du har set glasudstyr parre sig. Ja, desværre kom der ikke noget dyrt glasudstyr ud af det. Ja, det kunne da godt være, det var det, de gjorde. Det kunne godt være. Der er carbon i silikon, ikke? Jo. Ja. Der er vi tilbage til, at det bare ikke er rent silicium. Så, men jo, måske kunne det lave en eller anden form for
skal, og så have nogle enkle steder, hvor den havde indgange til mad og reproduktion, hvor den havde en eller anden form for aktiv transportsystem, der kunne sørge for at få for meget svovlsyre væk, eller neutralisere det, eller i vores helt ekstreme tilfælde bruge det som buffersystem. Ja. Så igen, stabil i svovlsyre, hvis den bruger sådan lidt snydekoder. Eller, hvis du bruger lidt snyd, ja. Ja, så det er jo, det kan den. Så det der, og så det der med, at det kunne være i flydende karbonhydrider, men så bliver det for koldt til, der rigtig sker noget. Altså, så er den ikke reaktiv. Ja, men det skal jo ikke være nemt, Morten. Det skal jo ikke være nemt. Nej, så ja, vi kommer bare tilbage til, at ja, måske, men ikke, det er ikke godt. Altså, nej. Så det bliver nogle, altså hvis det findes derude, så bliver det nogle helt eksotiske steder. Og så netop, som du siger, så kan det ikke forlade det sted. Så på nogen måde. Ja, det er ret fascinerende, det her. Altså. Og det er jo så der, hvor man kommer ind i den der diskussion, hvorfor der er nogen, der meget holder fast i. Altså, der kan jeg huske, da jeg startede på universitetet, der var der meget, det er jo tilbage i 09, jeg startede. Ja. Hvor internettet stadig det var ikke spæde ungdom længere, men folk diskuterede på internettet. Der var der meget den her diskussion mellem ateister og... Det gør man ikke længere. Det har overhovedet ikke. Nu man står med at diskutere på internettet. Alle opfører sig ordentligt. Det var der mange på YouTube med, både ateister og dem, der hedder Intelligent Design. Ja. Hvor det var nemlig den her diskussion med, at netop fordi, at der ikke er et rigtig godt alternativ til carbonbaseret liv, ja, så må det jo være Gud, der har skabt en. Ja. Ja. Altså, I don't know. Den filosofiske debat skal vi overhovedet ikke ind i. Altså, det er i hvert fald, det er en nem måde, ligesom andre science fiction... Andre science fiction forfattere. Ups. Og så går vi i en diskussion alligevel, kan jeg godt høre. Ja, nej, det var faktisk ikke... Det er en nem måde i hvert fald at sige, at så må det jo være... Så må det jo være derfor, fordi kun findes den ene ting, og det kan da godt være. Altså, jeg skal da ikke kunne afvise det. Jeg har ikke set hele universet og alle dens guder. Ikke endnu. Men det kan jo også bare være, at det er jo fordi, det var der, og så blev det udnyttet på grund af dets kemiske egenskaber. Ja, og nu vil jeg sige som syntesekemiker, eller kemiker med baggrund i syntese, at givet verden var som nogle mennesker tror, den er. Fordi hver eneste gang, jeg har lavet en syntese, så har jeg aldrig fået kun det, jeg vil have. Ja. Jeg har fået 1000 andre stoffer, jeg ikke vidste, jeg kunne få. Fordi kemien er bare sådan, gud, jeg kan lave en binding herover, jeg går over og laver en binding der, og jeg står der. Nej, du skal kun lave det stof, der står på papiret. Skal ikke, hvad går det der ud på? Ja, og der er vi jo tilbage til, at det er, altså selv når man laver simple synteser, så, og jeg så sker der sådan nogle ting, man ikke kan forestille sig. Selv med specifikke katalysatorer dernede, så er der nogle andre reaktioner, der sker ved siden af, som man bare ikke kan forudse vil ske. Ja. Og det er det, der gør sådan kemi lidt random. Men mindre man er Gud. Mindre man er Gud, clearly. Men selv der tror jeg, at elektroner er altid ligeglade. De vil bare frem. De vil bare være doven, de vil bare hen der, hvor der er lavest energi. Ja, altså se, det er en Gud, jeg kunne tro på. Alt går mod sofaen. Ja. Ja. Det blev lidt teologisk. Det blev lidt teologisk til sidst, men det er man lidt nødt til. Men det er jo et meget godt system. Altså hvis der findes en Gud, så er det jo et meget godt system at have lavet, fordi det løser ligesom mange problemer, at det bare søger mod dovenskab. Ja, men det er jo det, altså i sidste ende, og det er også det, jeg fortæller mine elever, det i sidste ende, så det kemi handler om, det er stabilitet. Og det er, at nu skal man ikke blande det sammen, når jeg siger det der med, man skal hen til det, hvor det kræver mindst energi at være til stede. Det vil sige, du skal have en stærk, stabil binding, som gør, at du bare kan ligge, og ingen blander sig. Som siliciumdioxid. Ja, eller i lave en så stor polymer, at du tilsammen er umuligt at gøre noget ved. Ja, jeg bliver meget stabil. Det er jo det, livet udnytter. Ja. Det er jo bare... At du bliver så stort og kompliceret system, at du bare ikke er til at komme ind i. Og det var der, hvor det kommer igen, det der med bindingslængderne. Fordi når vi har nogle af de her større systemer, så bliver bindingslængderne for carbon også kortere, fordi at hele systemet trækker det sammen. Så det bliver mere stabilt på den måde, så det bliver sværere at gå ind og binde. Fordi elektronerne er jo delt i en større sky. Ja. Og der kan man snakke om næsten teologiske emner nogle gange med elektroner og orbitaler og andet. Men det tager vi en helt anden gang. I Kemigud-afsnittet. Ja.
Den kemiske gud. Ja. Ja, det er om noget elektronen. Ja. Det må man sige. Ghost in the shell. Bogstaveligt talt. Har du mere spændende om siliciumbaseret liv, Morten? Eller alternative former for liv? Jamen, det har jeg egentlig, fordi her på jorden har vi jo liv med silicium i sig. Så ikke siliciumbaseret liv, det er stadigvæk bygget på carbon. Snydeliv. Ja, men vi har jo kiselalger. Ja. Det er sådan nogle bitte små alger, der har sådan et... Godt gammelt navn, kisel. Ja, dejligt. Det er jo et gammelt navn for silicium. Mm. Der har sådan en skal af siliciumoxid omkring sig. Ja, et fancy skal. Ja, så det kan jo faktisk interagere med silicium og få det til at falde ud de rigtige steder. Så altså, liv kan godt håndtere det. Det er bare ikke nemt, og det er sådan nogle meget specifikke eksempler. Ja. Der er også nogle planter, der irriterer dine værktøjer, der ikke? Jo, værktøj med igen, man siger også kisel i. Ja, Christian blandt andet er et klassisk eksempel på, at den hiver silicium med ind i selve træet, og det gør jo også det hårdere, selve træet, og for mig i mit værksted, der slider de mit værktøj. Det samme gør ibenholt også, og teaktræ, som nogen kender fra deres bedsteforældres møbler måske, som også kan have, altså du kan nogle gange se det i træet, at der er sådan små skinnende steder, der ligner, der nærmest er sådan sølv eller et eller andet, men det er siliciumkrystaller, der ligger der. Ja, det er fedt. Ja, det er det, indtil man står og skærer i det, og bliver irriteret over, at det slider. Men det er, det er rigtigt, det bliver inkorporeret i noget træ og andre planter nogle gange. Ja, og i hvert fald de her kiselalger, de kan reagere med den lille mængde silicium, der bliver opløst i vand som kiselsyre. Ja. Så det er de... Kiselsyre? Yes, simpelthen. What? Du må ikke spørge mig. Nej, okay. Men det er ikke silansyre. Der må være et eller andet carbon i det, for at det fungerer. Nej, det er der ikke. Det er der ikke? Nej, prøv at google det. Ja, så altså... Hvad hedder det? Kiselsyre? Ja, så der er ude i havet, der er der jo en masse sand, der ligger. Og så er der sådan lige en lille smule ligevægt mellem, at der er noget af det siliciumoxid, der går på en form, hvor det får optaget nogle protoner fra vandet. Må det vel være? Ja, men okay, så det der... Så formelen er? Det er teknisk set den syre, jeg også snakker om, hvad hedder det nu? Silansyre, altså de kalder det bare dikiselsyre. Super, så blev vi jo... Men som de også skriver, at man har kun kunne se den i fortyndet vand, de opløsninger. Ja. Og den polymeriserer med det samme. Ja, så hvis kiselalgen ikke lige får fat i den. Ja, det er kiselalgen, der sørger for at gøre det, og så er der kiselsyre i det lille smule mængde. Præcis. Men ja, så blev vi lige lidt klogere live. Fuck, hvor fedt. Ja. Så igen, liv kan interagere med det, men det vælger ikke at bruge det som grundstamme for liv. Så den laver cellevægge med det? Ja. Ja, okay. Og så er den jo så porøs, så der kan komme næring ind. Men den har også en rimelig hård skal så i form af... Ja, så der er vi tilbage til vores ven på den der svovlsyreplanet. At det kunne være den lignede lidt en kiselalge. En kiselalge. Det er jo... Og det er jo det. Det er jo det, der er. Altså, vi har jo mega meget silicium på jorden. Så hvis det var brugbart... Der er mere silicium i jordens overflade end carbon, så hvis det var brugbart... Så var det nok sket. Så havde livet nok brugt det i stedet for carbon. I større grad end kiselalgen. Ja, det er jo det, der er 8. mest af i universet. Og udover ilt, så er det, der er mest af i vores... altså i jordens overflade. Ja, og det ilt, det sidder sammen med silicium. Præcis. Jamen, alle mineralerne har jo... de sidder sammen med ilt. Alle stenene. Ja. Sten, mineraler. Hvad er det rigtigt at sige? It's a mineral. Ja, Breaking Bad. Super. Alle mineralerne. Alle mineralerne. Så det er sådan, jeg vil gerne tro på, at det findes derude. I want to believe. Ja. Næsten alt det tekniske,
det taler bare imod det. Ja. Altså alle de kemiske egenskaber taler bare imod det. Ja, der er ikke noget, der giver en... Ja, så med vores simple carbonbaserede hjerne, så kan vi ikke forestille os noget... Hvis vi havde en siliciumbaseret hjerne, så kunne det være noget andet. Ja. Det kunne være, at man kunne have sådan en rigtig flot skalp, der var glas. Det er jo sådan en helt anden... Altså, det bonus... Vi skal til de afrundende ting snart, men en sjov bonus, det er, hvis du har silicium i stedet for carbon, som er det der er vores hud, og bla bla bla, hvad er så skelettet, hvis det har et skelet? Ja, der er du jo så tilbage til igen. Der har vi jo calcium som vores kerne. Ja, der er du jo tilbage til igen, at det skal have et skelet. Altså, jo, men det er jo, kan man sige, alt liv på vores jord har jo et skelet. Nej. Okay. Bakterier har ikke, nej, bakterier og snegle har ikke. Og, men snegle bruger stadig calcium. Det gør de. Nogle af dem. Jeg ved ikke, om du har set sådan en dræbersnegl. Jo. Så det er, altså, det virker. Som du siger, det virker virkelig. Det er jo ikke for sjov, at der er flere, der har udviklet skeletter. Vi har et indre skelet. Ja. Insekter har et exoskelet. Ja. Så det virker. Så det er også sandsynligt, at... Og det er jo netop fordi vi... Men så kan det så være, at det har et exoskelet, ligesom insekterne. Specielt når man tænker på, at det er sådan... Ligesom xenomorfen i Alien. Ja, den har jo et exoskelet. Tror jeg. Jo, men det ligner det. Ja. Og den skyder med syre. Hvilket passer fint til passer fint. Det kunne være, den spørger en svovlsyre. Fy for deleren. Det gør den måske. Det ser endda ud til at være endnu vildere end svovlsyre. Men noget af den stil. Det kan være den... Jamen hvis dens... Helt uden tangent her. Hvis dens blodår i stedet for vand har svovlsyre, så skal den jo også, hvis den kører med et biologisk system, der minder om vores, have en mavesæk med noget syre, der er vildere end svovlsyre. Nej, det behøver den jo ikke, hvis den bare Jo, det skal. Det kan jo være, der ligger noget brint og ild det samme med. Ja. Hvor kom vi fra? Undskyld, jeg afbrød dig ved kalk. Skeletter. Ja. Så ja, det ved jeg ikke. Det er jo igen det der med, at det er jo en måde, vi har snydt den her form for reaktivitet mod stabilitet. Mm. Vi har jo netop sørget for at udfælde nogle mineraler, så vi får en stabilitet. Så vi kan køre lidt snydetricks med 37 grader og klare vores kemiske reaktioner bedre. Ja. Og beskytte vores bløde organer. Jamen, jeg tror, det er lette svar til dit spørgsmål omkring, hvilket skelet de så vil have. Så vi jo bare sige, at det vil være siliciumoxid. Altså, at de vil have noget silicium, der er i andre former, som er reaktivt, og så vil de have et skelet af siliciumoxid, som er meget stabilt. Ja. Så et mineral. Skal vi prøve at putte det på en tierliste? Er der noget, du vil byde ind med? Jeg synes, hele diskussionen har været spændende, og det har også været spændende at sidde og læse om. Og jeg har også fundet en bog, jeg skal i gang med at læse med Dragon's Egg og alt det der. Ja, jeg har lært om nogle nye stoffer og genfundne bindingsenergier og sådan noget der. Altså, det er mega hyggeligt. Men hvis vi skal have det på vores traditionelle tierliste, så er det sådan det der med også, og om det er realistisk, kommer den pessimistiske organiske kemiker her og er fuldt dedikeret til hans carbon og siger, det nej. Så vi ligger i bunden af tierlisten for mig. Ja, vi er nok lidt carbon... Carbon-fascister. Ja, eller chauvinister i hvert fald. Eller chauvinister, carbon-chauvinister, det vil jeg kalde det. Vi er... Så jeg er enig, altså det er F-tier. Det er F-tier, simpelthen. Så har vi også prøvet det. Ja, det var egentlig helt rart. Ja. Altså hvis det virkede, så ville det jo være blevet brugt her på jorden, fordi der er mere silicium. Altså man kan sige, hvis det virkede, så ville det jo være nemmere at lave nogle af de reaktioner med. Ja. Men altså, det har jo så potentialet til at... Altså det ender på en F'er. Ja, det ender på en F'er. Men altså, hvis vi finder noget derude, så rykker det jo op. Jamen, så er vi jo revældige af hele det her. Skal lige passe i morgen, når man er færdigredigeret afsnit, og så kommer der en eller anden alien på jorden, bare sådan, jeg er silicium-baseret. Ja. Og ellers så er der i hvert fald helt sikkert en anden form for liv, som er en helt anden diskussion, som hurtigt kan ryge på S-tier. Nå. Og det er jo, hvis man tænker på ordet Silicon Valley. Ja, med kunstig intelligens. Yes.
Ja, se, så er vi jo henne i en anden verden. Og det, men det er under silicium-afsnit, vil jeg sige. Her var det sådan lidt mere liv, som i organisk. Ja. Men kunstigt liv, ja, i form af silikone, eller ikke, siliciumbaseret chips, hedder det jo så. Igen, det er så irriterende, at de siger hele tiden silicon på engelsk, og hvis vi siger silikone på dansk, så snakker vi om fugemasse eller bryster. Og det er lidt en anden verden. Det må man sige. Og det er nemlig carbonbundet, som vi snakker om tidligere, silikone. Ja. Så det går ikke. Det har været super fedt at lære om og snakke om, men det er en F-tier. Det er en F-tier. Det er en helt klar F-tier. Yes. Og med de ord, så tænker jeg, at vi holder den for nu. Ja. Og så håber vi selvfølgelig, at folk de lærte noget derude, og synes, det var spændende at høre om. Ja, det... Ja. Ellers så synes vi det. Ellers så synes vi det i hvert fald. Vi har i hvert fald hygget os med det. Det tror jeg da helt sikkert, der er nogen, der gør. Yeah. Især forhåbentlig lytteren. Forhåbentlig lytterne. Der er flere lyttere, der har ønsket det faktisk. Wow. Ja. Du har haft en, der henvendte dig. Jeg har haft en, der henvendte sig til mig. Så ja. Populært emne. Meget populært emne. Det er jo også meget op i tiden, alt det her med rumvæsen og andet. Og kunstig intelligens, blandt andet også. Ja. Men vi skal nok tage et reelt silicium-afsnit på et tidspunkt. Nu har vi teaset det lidt med det her. Og jeg kan godt spoile så meget, at jeg synes ikke, at silicium ligger i et F-tier for sig selv. Nej, det gør det ikke. Så. Men indtil da, så må I have en rigtig god fortsat dag, aften, morgen, hvad end det er. Og så husk at gå ind og følge os på vores Facebook-side med Ye Olde Chemistry Lab, også der. Der lægger vi løbende ting op, og forhåbentlig efter påske, så begynder vi at have tierlisten liggende på Facebook, så man kan se den, som den er indtil videre. Ja, det er bare så spændende at finde på afsnit og research det, at vi kan næsten ikke få tid til at lære noget. Men det bliver også godt at få. Ja, det gør det. Kan I have det godt derude?